Velkommen til Gus and Gus. Druk spil 2. Deltagere, I skal være elite for at overleve denne omgang. Er I klar? Alle tager 3 tår. Det kan godt gøre det bedre. Alle tager 5 tår. Sådan der. Nu er vi ligesom i gang og vågne. Første udfordring for aftenen. De 2 stærkeste i fællesskabet skal nu tage en ølbong eller drikke resten af deres øl. Alle tager 6 tår. Stop. Der er intet gang i jer, mand. I er jo fucking kedelige. Nu tager I alle og bunder jeres øl. Og åbner en ny øl til næste udfordring. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Udfordring nummer 2. De 2 med mest aura skal tage et shot og bagefter give et shot videre til den, der har mindst aura. Alle tager 7 tår. Okay, nu er vi ligesom i gang. Er I klar til noget pardans? Find jer en partner og whack med den bagdel. Save your mortal soul and can you teach me how to dance real slow? Nah, fuck det, Gus. På med bassen. Og I troede vist jeg var færdig der? Nej. Der var ingen der sagde stop. Ikke mere bas for denne gang. I skal tilbage til jeres udfordring. I skal nu lave flaskehalsen peger på. De første 3 personer, den peger på, skal bunde det sidste af deres genstand og tage 4 shots. Dem, som den ikke landede på, skal tage 2 ølbong. Jeg føler mig lidt tipsy. Det var drukspillet 2. Vi håber, I har haft det sjovt og er blevet fucking stive. Vi ses næste gang.